Hej og velkommen til. Forestil dig det her. Du står med en patient, du er ret sikker på har opioidabstinenser, men hvad er egentlig de helt rigtige næste skridt? Det kan føles lidt usikkert. Men bare rolig. I den her gennemgang der får du en helt klar, trin for trin guide, så du kan håndtere lige præcis den situation, både sikkert og effektivt. Målet er, at du bagefter kan træffe den rigtige beslutning hver eneste gang. Ja, lige præcis det her scenarie. En patient, som tydeligvis har det rigtig skidt, og du har en stærk mistanke om opioidabstinenser. Hvad gør man så? Det er jo et klassisk klinisk dilemma, som kan være ret udfordrende, men bare rolig. Den her gennemgang den fungerer som en helt konkret køreplan, der giver dig den struktur, du skal bruge for at kunne navigere sikkert igennem det. Så lad os kaste os ud i det. Vi starter med det helt grundlæggende. Hvordan spotter og vurderer vi symptomerne helt præcist? Bagefter så tager vi et kig på de to store spillere i behandlingen. Buprenorfin over for metadon. Hvad er forskellene? Derefter bliver det rigtig praktisk. Hvordan starter man behandlingen op trin for trin? Vi ser også på, hvad man gør på den lange bane, altså med langtidsbehandling og nedtrapning. Og så, super vigtigt, slutter vi af med at kigge på nogle af de typiske faldgrupper og særlige situationer. Til sidst samler vi op på de allervigtigste principper. Så er du godt klædt på. Okay, første sektion. Og det her det er altså fundamentet for alt, hvad vi skal tale om bagefter. For at kunne behandle rigtigt, så skal vi først stille den rigtige diagnose. Det lyder banalt, men det er altafgørende. Så her handler det om to ting. For det første at genkende tegnene på abstinenser, og for det andet at kunne vurdere, hvor slemme de egentlig er. Godt. Her er listen over de helt klassiske symptomer, vi skal holde øje med. Du ved, uro, svedeture, gåsehud, diarré, hele pakken. Og hvorfor ser vi lige præcis de her ting? Tænk på det sådan her. Kroppens fight-or-flight-system, altså det noradrenerge system, det går helt amok. Normalt virker opioider som en slags dæmper på det her system. De holder det i ro. Men når opioiderne pludselig forsvinder, ja, så eksploderer systemet i hyperaktivitet. Og det er præcis det, der giver alle de her symptomer. Så de er altså vores kliniske pejlemærker. Og så er der timingen. Det er super vigtigt at kende til det typiske forløb. Hvorfor? Fordi det hjælper os med at manage forventningerne, både vores egne, men bestemt også patientens. For korttidsvirkende opioider som heroin eller morfin, så starter symptomerne typisk efter 6-8 timer. De piker, altså er værst, efter 2-3 dage. Og så begynder de heldigvis at aftage igen over en uges tid, måske op til 10 dage. Når vi så skal evaluere patienten, så bygger vi det op omkring 3 centrale søjler. Trin 1, anamnesen. Altså sygehistorien. Her graver vi simpelthen i, hvad patienten har taget, hvor længe og hvor meget. Det er afgørende for at forstå situationen. Trin 2, den psykiatriske undersøgelse. Her tjekker vi for eksempel bevidsthed, orientering og stemningsleje. Er der tegn på angst eller depression, som vi også skal tage hånd om? Og endelig, trin 3. En god gammeldags fysisk undersøgelse. Her skal vi udelukke, at der er andre sygdomme på spil, og tjekke for eventuelle komplikationer for stofbruget, f.eks. infektioner. Okay, så vi har symptomerne og anamnesen. Men hvordan undgår vi, at vores vurdering bare bliver en mavefornemmelse? Jo, vi bruger et værktøj, og det her er et virkelig vigtigt værktøj. KOS-skalaen, eller Clinical Opiate Withdrawal Scale. Den er genial, fordi den tager os fra den der subjektive fornemmelse af, puha, patienten har det skidt, til et konkret, objektivt tal. Og hvorfor er det tal så vigtigt? Fordi det er det tal, der kommer til at diktere vores næste skridt i behandlingen. Det er simpelthen vores beslutningsgrundlag. Godt. Nu har vi styr på vurderingen. Så lad os gå videre til næste store emne. Selve behandlingen. Hvilken medicin skal vi vælge? Valget står som regel mellem 2 hovedpræparater, og det er altså helt afgørende, at vi kender forskellene på dem, for at kunne træffe det rigtige valg for den enkelte patient. Okay, lad os se på de to side om side. Buprenorfin versus metadon. Og der er en klar vinder, når det kommer til første valg. Det er buprenorfin. Hvorfor? Det handler næsten udelukkende om sikkerhed. Tænk på det som en lysdæmper. Buprenorfin er det, vi kalder en partial agonist. Det betyder, at den kan skrue op for lyset, men den har et indbygget loft. Den kan simpelthen ikke skrue op til fuld styrke. Det her loft gør, at risikoen for en livsfarlig vejrtrækningsdepression er meget, meget lavere. Metadon derimod er en fuld agonist. Den har ingen lysdæmper. Den kan skrue op for fuld blus. Og det øger desværre risikoen for overdose markant. Og oven i det, så har metadon en anden alvorlig risiko, nemlig for hjerterytmeforstyrrelser. Og lige præcis den her risiko for hjertepåvirkning ved metadon, den skal vi tage meget, meget alvorligt. Det betyder, at der er et helt specifikt sikkerhedstjek, vi skal igennem.
Det her er ikke til forhandling. Det er en ufravigelig regel. Før man overhovedet starter behandling med metadon, skal der tages et EKG. Og det stopper ikke der. Hvis dosis bliver øget til over 100 mg om dagen, så skal der tages et nyt EKG. Og for patienter, der ligger stabilt på høje doser, altså over 100 mg, så skal de have et EKG mindst 1 gang om året. Og også når man har fundet en stabil dosis. Hvorfor al den kontrol? For at fange den her KTC-forlængelse i opløbet og forhindre potentielt dødelige hjerteproblemer. Det er en helt central del af sikkerheden. Okay, nok om teori. Nu bliver det rigtig praktisk. Hvordan starter vi så rent faktisk behandlingen op? Vi skal se på de helt konkrete protokoller for, hvordan man gør det sikkert og effektivt. Og lad os starte med buprenorfin. Her er der én ting, du skal huske. En gylden regel, der er vigtigere end alt andet. Og det handler om timing. Timing er alt. Hvorfor? Fordi hvis vi giver buprenorfin for tidligt, kan vi faktisk gøre en rigtig slem situation endnu værre. Den absolute hovedregel er, patienten skal have tydelige, objektive tegn på abstinenser, før vi giver den første dosis. Og hvordan ved vi, hvornår de er abstinente nok? Her kommer vores ven, COVS-skalaen, ind i billedet igen. Vi venter til scoren er over 10-12 stykker. Først der er det sikkert at starte. Det er simpelthen den eneste måde, vi kan forhindre det, der hedder udløste abstinenser. Så, patienten har en COWS-score på over 10. Vi er klar. Hvad gør vi så? Jamen, vi følger en simpel protokol. Trin 1. Vi starter med 4 mg under tungen. Trin 2. Vi observerer patienten i en halv times tid. Hvordan reagerer de? Trin 3. Hvis abstinenserne stadig er der, så lægger vi 2 mg oveni hver anden time. Og sådan fortsætter vi, indtil symptomerne er under kontrol, dog med et maksimum på 24 mg det første døgn. Men hvad er det nu lige, de her udløste abstinenser er for noget? Det er den her store faldgruppe, vi for alt i verden vil undgå. Forestil dig, at patientens hjernereceptorer er besat af et fuldt virkende opioide, som f.eks. heroin. Hvis vi så giver buprenorfin for tidligt, så kommer det ind og opfører sig som en dørmand. Det sparker simpelthen heroinen af receptorerne, men da det selv kun virker delvist, udløser det en pludselig og meget, meget voldsom abstinenstilstand. Men okay, hvad nu hvis det sker? Hvad nu hvis uheldet er ude, og vi får udløst abstinenser? Hvad er løsningen så? Her kommer så det, der kan virke helt bagvendt, men som er utrolig vigtigt at vide. Behandlingen, det er at give mere buprenorfin. Ja, du hørte rigtigt. Det lyder mærkeligt, men det er den eneste rigtige løsning. Målet er at få mættet alle receptorerne med buprenorfin så hurtigt som muligt. For når først de alle er besat af buprenorfin, så vil dens delvise stabiliserende effekt slå igennem og rent faktisk lindre den voldsomme abstinenstilstand, vi selv har skabt. Okay, så vi har fået patienten sikkert igennem den akutte abstinensfase. Hvad så nu? Nu skifter vores fokus fra brandslukning til langsigtet planlægning. Og her er der grundlæggende 2 spor, vi kan følge. Enten en stabil vedligeholdelsesbehandling, eller en planlagt og kontrolleret nedtrapning. Hvis man vælger nedtrapning, kan man gøre det på forskellige måder. Her kan I se et eksempel på, hvordan det kan se ud. Man kan køre en langsom nedtrapning, hvor man f.eks. kun reducerer dosis en lille smule hver uge. Det er som regel den mest skånsomme metode med færrest abstinenssymptomer for patienten. Eller man kan vælge en hurtigere nedtrapning, hvor man skærer mere af dosis med kortere intervaller. Det er også en mulighed, men man skal være forberedt på, at det ofte vil give flere gener undervejs. Indtil videre har vi talt om de lidt mere rene protokoller. Men den kliniske virkelighed er jo sjældent så pæn og firkantet, vel? Så lad os dykke ned i nogle af de særlige situationer og almindelige faldgrupper, man typisk støder på. Et klassisk eksempel på en svær situation er at skifte en patient fra metadon over til buprenorfin. Det er en manøvre, der kræver virkelig stor forsigtighed, netop på grund af risikoen for udløse abstinenser. Det foregår i flere trin. Først skal metadondosis trappes helt ned til omkring 30 mg. Så skal man vente, og det kan være op til 36 timer efter den sidste dosis metadon. Først når patienten er helt tydeligt abstinent med en COS-score på over 10-12, først der kan man forsigtigt starte op på buprenorfin efter den normale protokol. Og så til en anden situation, som I garanterer vil støde på igen og igen. Hvad gør man, når en patient misser en dosis? Eller måske flere doser? Det er jo super almindeligt, men hvordan håndterer vi lige det på en sikker måde? Det her skema er sindssygt vigtigt at have i baghovedet. Og grunden er simple. Tolerance over for opioider forsvinder lynhurtigt.
Hvis en patient har været væk fra sin medicin i bare et par dage, så kan den dosis, de plejer at få, pludselig være livsfarlig og føre til en overdosis. Derfor kan vi ikke bare give dem den normale dosis. Som I kan se her, skal dosis reduceres markant, og så trappes forsigtigt op igen over et par dage. Det er en helt afgørende sikkerhedsforanstaltning for at undgå, at vi kommer til at skade vores patienter. Okay, vi er ved at være ved vejs ende. Så lad os lige zoome ud og samle op på de absolut vigtigste nøgleprincipper. Tænk på det som din tjekliste for sikker praksis. Så hvis du kun skal huske 4 ting, så lad det være disse. Nummer 1. Buprenorfin er dit første valg, men husk for guds skyld at vente på objektive abstinenser, altså kaos over 10. Timing er alt. Nummer 2. Hvis du bruger metadon, så er EKG-monitoring ikke til diskussion. Det er et krav. Nummer 3. Kommer du til at udløse abstinenser, så er den kontraintuitive løsning at give mere buprenorfin. Og nummer 4. Vær ekstremt påpasselig, når en patient har misset doser. Start lavt og trap langsomt op for at undgå overdosis. Det er de 4 hjørnesten. Og til allersidst, protokoller og kliniske vejledninger, som dem vi har gennemgået nu, de er jo helt essentielle. De er vores sikkerhedsnet, vores landkort. Men de er ikke hele historien. For bag hver COS-score og hver dosis er der et menneske. Så det sidste spørgsmål, vi altid skal stille os selv er, hvordan bruger vi det her landkort til at skabe den bedste, mest empatiske og effektive behandling for lige præcis den patient, der sidder foran os? For det er jo i virkeligheden der, at god klinisk praksis forvandles til fremragende patientbehandling. Tak fordi du så med. Hej og velkommen til. Forestil dig det her. Du står med en patient, du er ret sikker på har opioidabstinenser, men hvad er egentlig de helt rigtige næste skridt? Det kan føles lidt usikkert. Men bare rolig. I den her gennemgang, der får du en helt klar, trin for trin guide, så du kan håndtere lige præcis den situation, både sikkert og effektivt. Målet er, at du bagefter kan træffe den rigtige beslutning hver eneste gang. Ja, lige præcis det her scenarie. En patient, som tydeligvis har det rigtig skidt, og du har en stærk mistanke om opioidabstinenser. Hvad gør man så? Det er jo et klassisk klinisk dilemma, som kan være ret udfordrende, men bare rolig. Den her gennemgang, den fungerer som en helt konkret køreplan, der giver dig den struktur, du skal bruge for at kunne navigere sikkert igennem det. Så lad os kaste os ud i det. Vi starter med det helt grundlæggende. Hvordan spotter og vurderer vi symptomerne helt præcist? Bagefter så tager vi et kig på de 2 store spillere i behandlingen. Buprenorfin over for metadon. Hvad er forskellene? Derefter bliver det rigtig praktisk. Hvordan starter man behandlingen op trin for trin? Vi ser også på, hvad man gør på den lange bane, altså med langtidsbehandling og nedtrapning. Og så, super vigtigt, slutter vi af med at kigge på nogle af de typiske faldgrupper og særlige situationer. Til sidst samler vi op på de allervigtigste principper. Så er du godt klædt på. Okay, første sektion. Og det her, det er altså fundamentet for alt, hvad vi skal tale om bagefter. For at kunne behandle rigtigt, så skal vi først stille den rigtige diagnose. Det lyder banalt, men det er altafgørende. Så her handler det om 2 ting. For det første at genkende tegnene på abstinenser, og for det andet at kunne vurdere, hvor slemme de egentlig er. Godt. Her er listen over de helt klassiske symptomer, vi skal holde øje med. Du ved, uro, svedeture, gåsehud, diarré, hele pakken. Og hvorfor ser vi lige præcis de her ting? Tænk på det sådan her. Kroppens fight-or-flight-system, altså det noradrenerge system, det går helt amok. Normalt virker opioider som en slags dæmper på det her system. De holder det i ro. Men når opioiderne pludselig forsvinder, ja, så eksploderer systemet i hyperaktivitet. Og det er præcis det, der giver alle de her symptomer. Så de er altså vores kliniske pejlemærker. Og så er der timingen. Det er super vigtigt at kende til det typiske forløb. Hvorfor? Fordi det hjælper os med at manage forventningerne, både vores egne, men bestemt også patientens. For korttidsvirkende opioider som heroin eller morfin, så starter symptomerne typisk efter 6-8 timer. De piker, altså er værst, efter 2-3 dage. Og så begynder de heldigvis at aftage igen over en uges tid, måske op til 10 dage. Når vi så skal evaluere patienten, så bygger vi det op omkring 3 centrale søjler. Trin 1. Anamnesen. Altså sygehistorien. Her graver vi simpelthen i, hvad patienten har taget, hvor længe og hvor meget. Det er afgørende for at forstå situationen. Trin 2. Den psykiatriske undersøgelse. Her tjekker vi f.eks. bevidsthed, orientering og stemningsleje. Er der tegn på angst eller depression, som vi også skal tage hånd om? Og endelig trin 3. En god gammeldags fysisk undersøgelse. Her skal vi udelukke, at der er andre sygdomme på spil, og tjekke for eventuelle komplikationer for stofbruget, f.eks. infektioner. Okay, så vi har symptomerne og anamnesen. Men hvordan undgår vi, at vores vurdering bare bliver en mavefornemmelse? Jo, vi bruger et værktøj,
Og det her er et virkelig vigtigt værktøj, KOS-skalaen, eller Clinical Opiate Withdrawal Scale. Den er genial, fordi den tager os fra den der subjektive fornemmelse af, puha, patienten har det skidt, til et konkret, objektivt tal. Og hvorfor er det tal så vigtigt? Fordi det er det tal, der kommer til at diktere vores næste skridt i behandlingen. Det er simpelthen vores beslutningsgrundlag. Godt. Nu har vi styr på vurderingen. Så lad os gå videre til næste store emne. Selve behandlingen. Hvilken medicin skal vi vælge? Valget står som regel mellem 2 hovedpræparater, og det er altså helt afgørende, at vi kender forskellene på dem, for at kunne træffe det rigtige valg for den enkelte patient. Okay, lad os se på de 2 side om side. Buprenorfin versus metadon. Og der er en klar vinder, når det kommer til første valg. Det er buprenorfin. Hvorfor? Det handler næsten udelukkende om sikkerhed. Tænk på det som en lysdæmper. Buprenorfin er det, vi kalder en partial agonist. Det betyder, at den kan skrue op for lyset, men den har et indbygget loft. Den kan simpelthen ikke skrue op til fuld styrke. Det her loft gør, at risikoen for en livsfarlig vejrtrækningsdepression er meget, meget lavere. Metadon derimod er en fuld agonist. Den har ingen lysdæmper. Den kan skrue op for fuld blus. Og det øger desværre risikoen for overdose markant. Og oven i det, så har metadon en anden alvorlig risiko, nemlig for hjerterytmeforstyrrelser. Og lige præcis den her risiko for hjertepåvirkning ved metadon, den skal vi tage meget, meget alvorligt. Det betyder, at der er et helt specifikt sikkerhedstjek, vi skal igennem. Det her er ikke til forhandling. Det er en ufravigelig regel. Før man overhovedet starter behandling med metadon, skal der tages et EKG. Og det stopper ikke der. Hvis dosis bliver øget til over 100 mg om dagen, så skal der tages et nyt EKG. Og for patienter, der ligger stabilt på høje doser, altså over 100 mg, så skal de have et EKG mindst 1 gang om året. Og også når man har fundet en stabil dosis. Hvorfor al den kontrol? For at fange den her KTC-forlængelse i opløbet og forhindre potentielt dødelige hjerteproblemer. Det er en helt central del af sikkerheden. Okay, nok om teori. Nu bliver det rigtig praktisk. Hvordan starter vi så rent faktisk behandlingen op? Vi skal se på de helt konkrete protokoller for, hvordan man gør det sikkert og effektivt. Og lad os starte med buprenorfin. Her er der én ting, du skal huske. En gylden regel, der er vigtigere end alt andet. Og det handler om timing. Timing er alt. Hvorfor? Fordi hvis vi giver buprenorfin for tidligt, kan vi faktisk gøre en rigtig slem situation endnu værre. Den absolute hovedregel er, patienten skal have tydelige, objektive tegn på abstinenser, før vi giver den første dosis. Og hvordan ved vi, hvornår de er abstinente nok? Her kommer vores ven, COVS-skalaen, ind i billedet igen. Vi venter til scoren er over 10-12 stykker. Først der er det sikkert at starte. Det er simpelthen den eneste måde, vi kan forhindre det, der hedder udløste abstinenser. Så, patienten har en COWS-score på over 10. Vi er klar. Hvad gør vi så? Jamen, vi følger en simpel protokol. Trin 1. Vi starter med 4 mg under tungen. Trin 2. Vi observerer patienten i en halv times tid. Hvordan reagerer de? Trin 3. Hvis abstinenserne stadig er der, så lægger vi 2 mg oveni hver anden time. Og sådan fortsætter vi, indtil symptomerne er under kontrol, dog med et maksimum på 24 mg det første døgn. Men hvad er det nu lige, de her udløste abstinenser er for noget? Det er den her store faldgruppe, vi for alt i verden vil undgå. Forestil dig, at patientens hjernereceptorer er besat af et fuldt virkende opioide, som f.eks. heroin. Hvis vi så giver buprenorfin for tidligt, så kommer det ind og opfører sig som en dørmand. Det sparker simpelthen heroinen af receptorerne, men da det selv kun virker delvist, udløser det en pludselig og meget, meget voldsom abstinenstilstand. Men okay, hvad nu hvis det sker? Hvad nu hvis uheldet er ude, og vi får udløst abstinenser? Hvad er løsningen så? Her kommer så det, der kan virke helt bagvendt, men som er utrolig vigtigt at vide. Behandlingen, det er at give mere buprenorfin. Ja, du hørte rigtigt. Det lyder mærkeligt, men det er den eneste rigtige løsning. Målet er at få mættet alle receptorerne med buprenorfin så hurtigt som muligt. For når først de alle er besat af buprenorfin, så vil dens delvise stabiliserende effekt slå igennem og rent faktisk lindre den voldsomme abstinenstilstand, vi selv har skabt. Okay, så vi har fået patienten sikkert igennem den akutte abstinensfase. Hvad så nu? Nu skifter vores fokus fra brandslukning til langsigtet planlægning. Og her er der grundlæggende 2 spor, vi kan følge. Enten en stabil vedligeholdelsesbehandling, eller en planlagt og kontrolleret nedtrapning. Hvis man vælger nedtrapning, kan man gøre det på forskellige måder.
Her kan I se et eksempel på, hvordan det kan se ud. Man kan køre en langsom nedtrapning, hvor man f.eks. kun reducerer dosis en lille smule hver uge. Det er som regel den mest skånsomme metode med færrest abstinenssymptomer for patienten. Eller man kan vælge en hurtigere nedtrapning, hvor man skærer mere af dosis med kortere intervaller. Det er også en mulighed, men man skal være forberedt på, at det ofte vil give flere gener undervejs. Indtil videre har vi talt om de lidt mere rene protokoller. Men den kliniske virkelighed er jo sjældent så pæn og firkantet, vel? Så lad os dykke ned i nogle af de særlige situationer og almindelige faldgrupper, man typisk støder på. Et klassisk eksempel på en svær situation er at skifte en patient fra metadon over til buprenorfin. Det er en manøvre, der kræver virkelig stor forsigtighed, netop på grund af risikoen for at udløse abstinenser. Det foregår i flere trin. Først skal metadondosis trappes helt ned til omkring 30 mg. Så skal man vente, og det kan være op til 36 timer efter den sidste dosis metadon. Først når patienten er helt tydeligt abstinent med en COS-score på over 10-12, først der kan man forsigtigt starte op på buprenorfin efter den normale protokol. Og så til en anden situation, som I garanterer vil støde på igen og igen. Hvad gør man, når en patient misser en dosis? Eller måske flere doser? Det er jo super almindeligt, men hvordan håndterer vi lige det på en sikker måde? Det her skema er sindssygt vigtigt at have i baghovedet. Og grunden er simple. Tolerance over for opioider forsvinder lynhurtigt. Hvis en patient har været væk fra sin medicin i bare et par dage, så kan den dosis, de plejer at få, pludselig være livsfarlig og føre til en overdosis. Derfor kan vi ikke bare give dem den normale dosis. Som I kan se her, skal dosis reduceres markant, og så trappes forsigtigt op igen over et par dage. Det er en helt afgørende sikkerhedsforanstaltning for at undgå, at vi kommer til at skade vores patienter. Okay, vi er ved at være ved vejs ende. Så lad os lige zoome ud og samle op på de absolut vigtigste nøgleprincipper. Tænk på det som din tjekliste for sikker praksis. Så hvis du kun skal huske 4 ting, så lad det være disse. Nummer 1. Buprenorfin er dit første valg, men husk for guds skyld at vente på objektive abstinenser, altså kaos over 10. Timing er alt. Nummer 2. Hvis du bruger metadon, så er EKG-monitoring ikke til diskussion. Det er et krav. Nummer 3. Kommer du til at udløse abstinenser, så er den kontraintuitive løsning at give mere buprenorfin. Og nummer 4. Vær ekstremt påpasselig, når en patient har misset doser. Start lavt og trap langsomt op for at undgå overdosis. Det er de 4 hjørnesten. Og til allersidst, protokoller og kliniske vejledninger, som dem vi har gennemgået nu, de er jo helt essentielle. De er vores sikkerhedsnet, vores landkort. Men de er ikke hele historien. For bag hver COS-score og hver dosis er der et menneske. Så det sidste spørgsmål, vi altid skal stille os selv er, hvordan bruger vi det her landkort til at skabe den bedste, mest empatiske og effektive behandling for lige præcis den patient, der sidder foran os? For det er jo i virkeligheden der, at god klinisk praksis forvandles til fremragende patientbehandling. Tak fordi du så med.